Ja, så er det blevet tid til at brokke os lidt igen. Ikke også, Michael? Nu er det jo sådan, at vi sidste gang, der var vi lidt inde på det der med motorvejskørselen. Og lad os lige fortsætte der, fordi der er et fænomen, som jeg har oplevet, der er, i min optik er stigende for tiden. Nu har jeg jo testet uhyggeligt mange biler i rigtig mange år. Og jeg har både prøvet de hurtige, store biler og de mindre hurtige og mindre biler. Og det er især, når jeg kører i de lidt mindre biler, at jeg oplever det her fænomen. Jeg kører ud på motorvejen. Man må køre 130, jeg kører 130. Og så på et tidspunkt, så er der en personbil, der lige mener, at nu skal vedkommende ud og overhale med 110. Så ligger vedkommende der med 110 km i timen forbi en 3-4 lastbiler. Og når så der endelig bliver plads til at komme ind igen, så trækker vedkommende langt om længe, stille og roligt ind, men giver samtidig gas. Så han kommer op på 130, som han jo egentlig godt kunne have kørt, mens han overhalede de her biler. Og nogle gange så sætter de farten endnu højere op, fordi jeg skal saftsuse med ikke forbi dem. Hvad der sker i hovedet på den? Jeg ved det ikke. I starten, i mine unge dage, der prøvede jeg på at se, om jeg kunne finde ud af det, men det har jeg opgivet for lang tid siden. Men så kan man så sige, at Michael, det der, det er jo så isoleret til et irritationsmoment. Men hvad værre er, det er, hvis det foregår ud på landevejen. Man kommer op til en bil, der ligger med 70 km i timen, hvor man må køre 80. Når der så endelig bliver plads, så lægger man sig ud til overhaling. Og når man så ligger derude, så finder man lige pludselig ud af, at det faktisk er overlærer Hansen, man er ved at overhale. Fordi han skal i hvert fald nok fortælle mig, at der skal jeg ikke overhale. Jeg skal i det hele taget slet ikke overhale ham. Så farten bliver sat op, og nogle gange så betydeligt over 80 km i timen. Og når man så ligger derude, og nogle gange i en bil, der kører noget langsommere end den bil, man er ved at overhale, jamen, så må man jo tage konsekvensen, og så må man sætte farten ned og trække ind bagved igen. Men nogle gange så går det sådan lige stærkt nok, fordi der hvor der er plads til at overhale, der hvor man starter med det, så kan der lige pludselig komme en modgående bil, og hvis man så er i gang med at blive chikaneret af den her bilist her, jamen, og Michael, der er det så, at hvis vi nu sætter det en lille smule på spidsen, så kan man jo godt kalde det her for mordforsøg, fordi i værste fald, der kan det jo ende med en fatal ulykke. Ja, det kan det. Jeg tror måske ikke, det er bevidst, fordi som du også er inde på, hvad foregår der inde i hovedet på mange af de folk, vi mødes med ude i trafikken? Nogle gange ingenting har man indtryk af, men det er jo netop rigtig, rigtig farligt. Du er inde på et irritationsmoment. Et irritationsmoment er jo også farligt, fordi hvis du irriterer dig, og andre irriterer sig over det samme, jamen så foretager man sig nogle ting i trafikken, som man ellers ikke ville have gjort, og så kan det godt blive farligt. Der er jo nogle regler på området, og det tror jeg, vi har snakket om lidt før. Hvis folk vil lade være med at lave deres egne regler, fordi de synes, de er bedre til det, når de har fået kørekort, det er de så ikke, så vil tingene altså flaske sig meget bedre. Når du overhaler, hurtigst muligt forbi. Når du er færdig med at overhale, træk ind igen, hvis ikke du ønsker at overhale flere, og betingelserne i øvrigt ellers er opfyldt for, fortsat at overhale. Og da specielt, som du lige til sidst var inde på, det var mange spørgsmål på en gang. Man skulle næsten være politiker for at holde styr på det hele. Men på vej med modkørende færdsel, der er det jo super, super farligt. Men hvad er straffen for de her mennesker, hvis det er, at det for eksempel bliver set af en politibetjent? Ja, det er jo en bødestraf. Og i visse situationer, så er det også et klip i kørekortet eller frakendelse af kørekort. Ja, men lad os lige runde af med her, så lige at appellere til folk derude. Lad nu folk komme forbi, fordi det står jo også i færdselsloven, at hvis man er ved at blive overhalet, så skal man om nødvendigt sætte farten ned, og ovenikøbet om nødvendigt stanse helt op, for at lade den overhalende bil komme forbi, hvis man kan se, at vedkommende er ved at komme i karambolage med noget. Så tænk lige over det derude i trafikken. Det var brok nok for i dag.